I denne video ser vi på Icon TK1 køkkentermometeret, og hvordan man bruger det sammen med Icon Controller. Termometeret er designet til at måle temperaturen på individuelle madvarer samt temperaturen i en grill eller ovn for at sikre en sikker tilberedning af maden. Udover hovedenheden indeholder æsken 2 malespidser, der er viklet på plastspoler, en selvklæbende magnet og en klips, som gør det muligt at placere enden af malespidsen på grillresten. Ret enheden ind med det runde LCD-display vendt mod dig. Den runde tænd-sluk-knap er placeret i nederste højre hjørne af denne overflade, mens de 3 probestik er placeret på venstre side. Der er et sammenklappeligt stativ på bagsiden af apparatet, som dækker batterirummet. Tryk på tænd-sluk-knappen og hold den nede i 2 sekunder, indtil LCD-displayet lyser. Termometeret udsender et enkelt bip. Træk malespidsen ud ved at starte med stikket i den ydre kant af spolen. Undgå at trække hårdt i ledningen, hvor den slutter sig til malespidsen. Sæt minijack-stikket ind i et af stikkene. Termometeret vil nu vise den temperatur, som malespidsen har målt. Du kan sætte den anden ende af malespidsen ind i den fødevare, der skal måles. Hvis der er flere malespidser i brug, vil termometeret skifte mellem målespidserne og vise hver temperaturmåling i flere sekunder. Forbindelse med Icon-controlleren gør det muligt at høre målingerne blive læst højt. Brug Icon. Tilføj nyt produktfunktionen til at parre termometeret med din controller. Hvis du vil tilføje et nyt trådløst tilbehørsprodukt, skal du placere det i nærheden. Tænd for det nye produkt, og tryk derefter på OK for at tilslutte det. Sørg for, at termometeret er tændt først. Søger. Når søgningen er påbegyndt, scanner Icon rummet i ca. 10 sekunder, før alle fundne produkter vises. Nyt produkt fundet. Køkkentermometer. Køkkentermometer tilføjet. Når enhederne er parret, skal du navigere til køkkentermometeret i hovedmenuen for at høre målingerne aflæst af Icon-controlleren. Tænd for termometeret ved at trykke på den runde knap i hjørnet i 1 sekund, indtil du hører et bip. Tryk på OK-knappen for at begynde at måle. Søger. Køkkentermometer tilkoblet. Temperatur 23 grader. Hvis der ikke er tilsluttet en malespids, vil Icon bede dig om at indsætte en, før du foretager en måling. Ingen termometerspyd tilsluttet. Forbindelse med Icon giver dig mulighed for at indstille et ønsket temperaturområde for hver af de tilsluttede malespidser. Maltemperatur indstillet. 54 grader. Når maltemperaturen er nået, vil Icon advare dig. Advarslen kan afvises med et tryk på OK eller cancel-knappen. Maltemperatur opnået. Du kan ændre de enheder, som Icon annoncerer temperaturmålinger i indstillingsmenuen på din Icon-enhed. Skift mellem metriske og imperiale måleenheder. Metriske enheder sat. For at slukke termometeret skal du holde tænd-sluk-knappen nede, indtil du hører et dobbelt bip. Ellers lukker enheden ned efter 5 minutters inaktivitet, hvis der ikke er indsat en malespids. Men hvis der er sat en malespids i, slukker det ikke af sig selv, så husk at slukke for den. Hvis du bruger termometeret til at måle ovnens temperatur, skal du bruge den medfølgende magnet til at sætte apparatet fast på en metaloverflade uden for ovnen. Hvis du griller, skal du bruge grillstativet til at stabilisere malespidsen over grillrestene. Termometeret er ikke egnet til brug i en mikrobølgeovn. Termometeret bruger 3 AAA-batterier. For at sætte dem i skal du løfte det sammenklappelige stativ op og fjerne batterilugen på bagsiden med fingrene. Kontroller batteriernes retning, så den flade ende af batterierne hviler på fjederne. Når du har sat batterierne i, skal du sætte lugen på plads igen. For yderligere support, besøg icon.info/da.